Hey, hvad så Tillas? Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til 19. afsnit af Pyros Altiders Nisse. Det betyder også, at jeg har juleferie nu, så det betyder, at jeg skal optage en hel masse Pyros. Yay! Let's get started. Hej med dig. Så, ja, så har vi på vej igen. Og I kan bare se mit sædvanlige, lidt gamle juletræ. Så skal der pyntes op. Og se, den 19. der. Raketter, det lyder sjovt. Og selvfølgelig en gammel lortesang igen. Equilibrismus, non-catechismus, anno reversium. Mit navn er Lyn. Pyrus Lyn. Og hvad? Jeg vil da bare være den sejeste rumhelt. Okay, okay. Så er der lige rumkamp. Okay? Du skyder med kontroltasten, der sidder ned. Okay, jeg har hørt nok. Goddammit. Nå, fedt! Wow! What the hell? Wow! Come on! Helt ærligt. Rapid fire! Nå, ja, den skal vist lige køle ned, kan jeg se. Det kan man se nederst. Til venstre her, den skal vist lige køle den af. Yep, flot klar, du. Præcision 19,1%. Holy shit. Åh, der er lige noget liv. Jeg tror, det er ekstra liv. Åh, oh, fuck mig. Nice. What the hell? Jeg får... Okay, da, hold kæft. Jeg skal lige have den i høj kvalitet. Sådan. Jeg skulle lige være sikker. Åh, oh, fuck mig. Åh, oh, fuck mig. Come on. Come on, man. Ah, come on, man. Fuck mig nederen. Vi ses i Rigsarkivet, hvis du er heldig. Åh, ja, 6 pv neder. Det er altid noget. Der er aldrig noget af mand. Lad os prøve, om vi ikke kan komme op på 5.000. På. You motherfucker, jeg fik den ikke. Oh my god. Kommer den der. Yep, flot klar du. Væsløj og præcision. Altid noget. Det betyder, at vi faktisk har næsten 5.000 point. Lad os nu prøve at se, at vi ikke lige kan komme lidt højere. Det er faktisk en ret kompleks bane. Det var nemlig ikke ret mange steder at gå.
Og hvad er det? Immunitet? Jeg er ikke helt sikker. Det synes jeg ikke, den sagde noget om. Er det ikke immunitet? What the hell? What the fuck? I don't understand. Nå, jeg fik ikke noget der. Arh, hvordan fanden kan de miste sådan? Seriously? Åh nej, nu begynder hunden at gø. Jeg beklager altså, jeg prøver at få hunden til at holde kæft i over en time, så... I må altså leve med det, jeg kan ikke gøre det meget bedre, end jeg kan lige nu. Ah, come on! Kør du så ned for satan? Kæft, man er misser lige akkurat de to der. Åh, fuck mig. Jeg skyder måske lidt for mange skud af. Fuck yep, det. Flot klarer du. Nå, klik på kassen for at fortsætte. Oh my god. Prøv at se, hvordan fuck kan den miste den? Seriously? Fuck, det pisser mig af det der. Det er altså ved at være lidt træls der, men okay, det er også et TV2-spil. De har jo fået lavet budget til det her. Jeg skal lige koordinere en lille bitte smule. Okay. Vi passer på, at vi ikke overpinede. Og ja, vi er overpinede. Skal jeg lige kigge lidt rundt? Hvor fanden den anden sten er henne? Jeg så den lige for kort tid siden. Der er den. Så forklare apparat og fyr cigar. Kom så. Yes! Der mangler vi kun den ene. Ene motherfucker der. Oh, dem skills. Oh, den kommer derover. Oh, jeg troede lige, du kunne snige mig, hva'? Oh! Oh, det var tæt på. Okay, måske lidt for tæt på. God damn it. Hvorfor fuck er det, jeg prikker det i midten af skærmen? Er det bare mig? Whatever. Jeg skal bare skyde det her. Level 3 dog. På kassen for at fortsætte. Level 3 bitches. Okay, lad os bare gå amok. Okay,
Okay, vi er nødt til at tage en af gangen, eller så dør jeg af det her shit. Oh! Wow! Sorry, jeg kunne ikke lade være. Slut, du gamle. Ja. Yeah! Med julepynt. Det er bare det bedste mand. Yeah. Okay, det var faktisk ikke så dårligt. Måske en lille bitte smule svært. Yes. Men det var ikke umenneskeligt. Yes, yes, manner. Et juletræ. Så skal der bønnes op, bitches. Jeg synes, den skal lige være der, fordi det passer den slet ikke sammen. Nå, men det var jo stalt for den her omgang til os, og vi ses i morgen med en ny kalender. Yeah!